Jeg er jo vant til holdningerne online, men jeg var faktisk mere nervøs for at møde sådan jer. Fordi at det er jo jer, jeg tilbringer tid med, og det er jo jer, man sidder og konverserer med. Så sådan, hvordan vil I opfatte mig, og vil jeg bare blive jordet igennem, og jeg er bare dum at høre på. Så det var sådan meget mere på den front. Fordi jeg tror også bare, at jeg har et, et ønske om at være en del af gruppen. Altså sådan, så jeg er meget spændt på, hvor meget jeg vil falde udenfor. Har du ikke på din Instagram sådan i hvert fald et klip, der har næsten 2 millioner views? Det har jeg flere af. Okay, sygt nok. Jamen det er så måske et stykke tid siden, jeg har kigget. Men der er da i hvert fald et eller andet klip, hvor du ligger i meget let tøj og laver nogle... Det er på TikTok, Okay, det kan hvor godt være at det der jeg så. gør mig skildret og er helt absurd mærkelig. Ja, ja, og jeg kan godt... Og looket i øjnene og Ja, intensiteten og bevægelserne, der følger, det, jeg kan godt se, hvorfor det lille, er det 10 sekunders klip, det har mænds ja. interesse. Det, jeg kan godt se det. Mener du det? Jeg Ja. sidder bare sådan og kigger det skost på mig selv, hvor jeg sådan, hvad fanden lavede jeg? Altså, vi snakker den her, Men det ikke? ramte jo, ja, det ramte jo helt rigtigt. Apparently. Fantastisk. Ja. Nå, men fra uartige billeder på Instagram og TikTok og uartige videoer til Folkedomstolen. Mm. Vi har jo haft fornøjelsen af at være en del af det samme projekt Ja. på DR. Så det er jo også derigennem, vi har lært hinanden at kende, og det har været en fornøjelse. Du Ja. er meget behagelig at tale med, ikke kun her, men Ej, også tak. udenfor. Hvad hedder det? Hvad er din oplevelse af at have været en del af det? Jeg synes, det var spændende. Og jeg synes faktisk, det var rart, fordi det er måske også lidt bekræftende i den forstand, at man bliver taget seriøst. Altså sådan ens holdninger. Og jeg blev ligesom approached ud fra mig, og ikke altså mit arbejde. Eller det var jo lidt mit Eller den arbejde. karakter, Ja, lige præcis. der er Altså, på de ville have nettet? mine holdninger. De skulle ikke bruge min krop til et eller andet. Altså, så jeg synes, det var meget interessant. Og så møde andre mennesker. Jeg kommer jo ikke særlig tit ud. Jeg sidder bare derhjemme online. Altså, Ja. ja. Jamen, det er fordi, jeg kunne også være nysgerrig på, nemlig hvorfor sagde du ja? Men der har du måske løftet lidt af sløret for det. Også bare i den, jeg skal jo tænke på min fremtid hver evig eneste dag. Så er der en mulig karrierevej i fremtiden, så tager jeg den. Altså, og nu er jeg inden for det her offentlige element, og så, når man bliver spurgt, vil du være med på tv i en anden forstand, så ja. Ja. Altså, lad os se, hvor det fører hen. Jamen, det var principielt også det, der er grunden til, at jeg har sagt ja, fordi jeg har da før blevet kontaktet, om det har været super seriøst, det ved jeg ikke, af diverse caster omkring, jamen, har du ikke lyst til at være med i Gift ved første blik? Ja. Eller en gang også, da det var rigtig forfærdeligt, der blev jeg spurgt, om jeg havde lyst til at være med i et program, hvor vi skulle lave en baby på programmet. Altså 2 voksne mennesker, men det blev så heldigvis aldrig til noget. Jeg tror, de har Okay. lavet det i USA, men det kom aldrig rigtigt til Danmark. Men der var nogen, der pitchede rundt, og så Hold var da der op. også nogen, der tog kontakt til mig. Så jeg så sådan en promovideo, hvor der sad en kvinde og sagde, jamen jeg skal bruge en far til det her projekt. Vi skal ikke være sammen, men lad os lave den her baby på tv. Så ja, så det har været ret useriøst indtil det her, har jeg synes, ikke? Ja. Det der har været på Det bedring, synes så jeg det har er ikke et vildt personligt... koncept. Jamen, det er et bindegalt koncept. Heldigvis er det jo så heller ikke blevet til noget meget Nej. bekendt herhjemme, ikke? Ja. Har du været nervøs for at deltage? Fordi jeg forstår godt, at sådan, nu kan jeg være med i noget, hvor det ikke er min krop, de vil have. Jeg har været nervøs. Altså sådan, jeg er jo vant til holdningerne online, men jeg var faktisk mere nervøs for at møde sådan jer. Fordi at det er jo jer, jeg tilbringer tid med, og det er jo jer, man sidder og konverserer med. Så sådan, hvordan vil I opfatte mig, og vil jeg bare blive jordet igennem, og jeg er bare dum at høre på. Så det var sådan meget mere på den front. Fordi jeg tror også bare, at jeg har et ønske om at være en del af gruppen. Altså sådan, så jeg er meget spændt på, hvor meget jeg vil falde udenfor. Ja. Hvad var så din oplevelse af det? Altså faldt du udenfor, synes du? Jeg synes, vi alle sammen faldt ud på hver vores måde, men vi alle sammen, altså, vi stod ligesom sammen. Altså uanset hvor forskellige holdninger man havde, og hvad man lavede til dagligt. Altså, så jeg følte mig ligesom værende en del af det, men stadig, jeg kan godt se, at jeg ligger i en lidt anden kategori. Forstår du? Altså, man har et fælles punkt, men man er stadig forskellige. Ja.
Ja. Men det er jo også derfor, du skulle være der. Altså jeg kan godt se, at du er en yderlighed i en retning, men du er ikke mere en yderlighed, end jeg er en yderlighed, bare i en anden retning. Ja, jeg synes, jeg gjorde et godt job med at sådan cast os. Fordi vi er meget forskellige. Men jeg føler, det var en god tone, og jeg føler, det var rart, og det var mennesker, jeg har lyst til at tilbringe tid med. Ja. Ja. Ja, det er jo også interessant, ikke? Fordi jeg var jo for eksempel bange for, eller bange er måske det forkerte ord, men jeg var i hvert fald sådan, havde gået ind med det en vis skepsis i forhold til, jeg ved jo, hvor jeg selv kommer holdningsmæssigt fra, og jeg kunne ikke forestille mig, at der var nogen, der var på den måde, så jeg havde jo tænkt, okay, det bliver 11 mod 1, og DR klipper mig sikkert på en eller anden dum måde, ikke? Ja. Så jeg er jo nysgerrig på, om du havde den samme gående ind, bare med, oh my god, de får mig til at fremstå som en eller anden dum blondine, og de andre kommer til at se ned på mig, fordi jeg laver det her, bla bla bla. Altså, jeg tror, jeg fremstiller mig selv slemt nok på nettet, så selv hvis de havde klippet mig til at være helt hul i hovedet, så er jeg sådan lidt, ja, så sådan, fint. Same shit. Ja. Ja. Altså, Jamen også omkring, om du så oplevede, at du blev sat i bås, eller du faktisk blev mødt af os andre, som, hey, jamen, hun jeg er blev en mødt, af holdet, ikke? ja, jeg blev mødt meget positivt og sådan, for lige så snart jeg sagde mit erhverv, så var folk sådan, jeg havde ikke troet, du ville være sådan, eller jeg havde ikke troet, du ville have den holdning. Og det ville jeg jo se som værende positiv respons. Ja. Altså, og du holdt hemmeligt for mig, hvad du lavede. Ja, det gjorde jeg. Og jeg tror også, det er fordi, at du ser os som værende sådan helt væk i hver vores ende. Gør du det? Altså, vi er jo yderligheder. Det var også det, der var blevet castet for, ikke? Altså, principielt vil jeg jo også sige, at jeg er jo modstander af dit erhverv. I hvert fald for den enkelte person. Jeg synes, det skal være frit at lave det. Men jeg vil jo græde snot, hvis jeg en dag havde en datter, eller en søster, eller hvad ved jeg, der begik sig ind på den vej, ikke? Det forstår jeg godt. Så jeg synes jo, det er en yderlighed, ikke? Men jeg kan jo se, at der er jo rigtig mange mennesker, der synes, jeg er lige så yderlig, bare som sagt i en anden retning. Ja. Men oplevede du så det her? Altså, jeg har jo nemlig selv beskrevet, fordi det synes jeg nemlig også, at måske fordi det blev i hvert fald ret menneskeligt, fordi vi måtte jo ikke direkte tale om, hvem vi var til at starte med. Så jeg synes jo også, der oplevede at være sådan en ånd inde i det her venteværelse, inden vi så ligesom kom ind, ikke? Hvor vi alle sammen var fælles mod det ukendte et eller andet sted, ikke? Ja. Hvordan var din oplevelse? Jeg elskede det jo. Altså, rare mennesker. Og noget ved mig er bare, jeg klinger bare bedst med ældre mennesker. Altså sådan... Ældre mænd? Nej. Også mændene, men sådan mere de ældre kvinder. Altså sådan... Ja. Jeg tror også bare, det er, fordi jeg er opvokset hos min bedstemor. Det er, du har en gammel sjæl, som man siger. Det tror jeg. Ja. Du ved sådan, og I er jo ældre. Det var mig og Danne, der er sådan af de yngste. Hov. Altså, men sådan, det er jo ikke fordi, at det er folk i 20'erne og de tidlige 20'er. Og det, altså, der var bare lidt mere modenhed i rummet. Og det kan jeg godt lide, når alt det går, altså, kommer an på fest og farver, hvem knaldede du i weekenden. Du ved, det var ikke så intetsigende. Altså, det var rart. Ja. Jamen, det er også min oplevelse af dig, at det faktisk var interessant at snakke med dig, fordi du også havde et behov for, at der var lidt mere substans, end bare et eller andet. Jeg hader sådan noget small talk, som bare ikke fører nogen vejen. Jeg har brug for lidt stimulerende samtaleemne. Ja. Var der så det? Eller nej, jeg skal spørge dig sådan her. Hvor synes du så, det mest stimulerende samtale var? I venterummet eller inde ved bordet? Faktisk i venterummet. Det synes jeg nemlig måske også. Ja, og jeg vil ønske, at der var kamera ude i venterummet. Altså, det har jeg også sagt. Det kunne være så vildt, hvis der havde været sådan nogle skjult kamera, og det var kommet ind, fordi så havde de jo fået noget af den... Det var sådan et eksperiment. Ja. Det kunne være fedt. Ja, så havde der virkelig været noget af den menneskelige interaktion, fordi man ved jo nu og man kan godt regne ud, okay, der er ikke super meget tid, du skal ligesom ind og levere dit shit nu-agtigt, ikke? Jeg blev mere stille inde ved bordet, fordi jeg vidste, at man var på, så jeg sådan, jeg ved, det her det bliver broadcastet, så jeg skal virkelig tænke over, hvad jeg siger. Ja. Oplevede du så nogensinde, at du holdt igen på nogle ting? Ja. Meget. Også da jeg havde øresnegle i. Det eneste, jeg kan koncentrere mig om, det er, hvad de siger i øret, så jeg koncentrerer mig slet ikke om, hvad der sker her. Ja. Så ens fokus blev taget lidt væk. Ja, det er jo også det, der er lidt af ulempen ved det der med, nu ved vi skal i gang, for så bliver man fokuseret på det, i stedet for, at vi er i gang hele tiden, så man glemmer det, og så principielt er sig selv ægte, og siger det, man oprigtigt mener, ikke? Fordi der kan jo godt være sådan noget, ligesom når man træder op på scenen, eller ind på banen, eller nu tænder kameraet, okay, nu skal jeg ind og spille karakteren, ikke? Og så kan det godt være, at karakteren er mere det her væsen herover end ens selv, ikke? Ja.
Jeg synes, det var interessant. Også jeg lærte også noget om mig selv. Ja, Altså fordi at mit arbejde er jo meget ensomt. Så det der med, at man lige pludselig skal begynde at sådan spille med andre. Altså, og hvor falder jeg hen i gruppen? Er jeg den, der bare tiger? Er jeg den, der fylder mere? Du ved, sådan. Så der føler jeg også, at jeg lærte lidt mere om mig selv. ja. Altså, hvordan jeg sådan er i grupper. Mm. Jamen, det skal ikke, fordi det er samme, igen, hvis vi skal lave sammenligningen til sport, altså det er jo, altså mit sportsliv har i hvert fald været sådan, okay, du rejser til et nyt land, et nyt hold, Mm. og så er du færdig der, så rejser du videre og sådan noget. Så jeg vil jo også sige, meget af mit sportsarbejdsliv har også været ret ensomt i den forstand, at man flytter rundt på den der måde, ikke? Og selvom man er en del af et hold, jamen hvis du ikke selv performer, jamen, så er det jo ud, Mm. kammerat, ikke? Så det er ikke sådan en anden familie, sådan et hold. Jo, det er det principielt også, fordi der er jo så noget, det kan, altså det der hold, Mm. kan, som normale venskaber, eller hvad man nu skal sige, ikke kan, fordi du har været i krig sammen. Mm. Du har været inde og skulle prøve at levere noget over for nogen, hvor, altså nu er det altså nu, og nu skal der leveres et eller andet, ikke? Men presset er også det samme, for det er jo samme pres, der Ja, ja. forventes, så man er jo sådan Ja. lidt sammen om det. Men det er lidt, for mig at se, er det lidt det samme her. Altså vi er et hold her, og nu skal vi ind og levere det her produkt. Vi ved Mm. godt, vi er castet sådan og sådan, men samlet set skal vi jo levere et produkt. Så det vil sige, det er jo vigtigt, at vi hører, hvad du siger. Det duer jo ikke af en eller anden, lad os sige, altså, jeg har jo joket, nu har Flemming her også siddet her, ikke? Ja. Det er jo pornoskuespilleren og præsten. Altså, hvis der er nogen, der er Ja. castet til hinanden, ikke, så er det jo i høj grad også Vi jer, kan ikke? sætte os ved siden af Ja, hinanden. selvfølgelig. Det er så fint jo. Ja. Ja, jeg elsker Flemming. Men det havde jo ikke, jamen han har også talt højt om dig og relationen. Han sendte mig en mail og sagde, du skal lige se, fordi så linkede han, da han var herinde, og sagde, Ja, at jeg lige ja. skulle se det, men jeg har arbejdet, så jeg ikke har haft tid, så jeg sagde, jeg vil rigtig gerne se det på I mandag. Laban. På mandag har jeg Ja, tid. du skal Se den. prioritere Flemming. Ja. Men det skete ikke, fordi man kunne jo ikke have en dialog, hvor præsten så sad og var fordømmende, eller fik alt taletiden. Det er jo vigtigt, at I begge to har plads, fordi ellers ville man jo ikke kunne få et potentielt nuanceret billede af, hvordan forskellige holdninger talte ind i det rum og i de sager, for det var jo det gik ud på. Mm. Ja. Men nu har jeg været en del af andre produktioner på sådan, altså filmselskaber, hedder det det? Det er sikkert godt. Ja. Ja. Hvor jeg vil sige, at Folkedomstolen var meget medmenneskelig. Altså sådan, de var meget forstående, og de var meget sådan, du skal føle dig tryg, selvfølgelig skal du sige det, du mener, og hvis du slet ikke kan stå ved det, du har sagt, så kom og tal med os. Fordi de andre ting, jeg har været på, der er du en abe i en bur, og du skal udstille dig selv så meget som muligt, for det værd for dig at være med i programmet. Ja. Jeg sprang ud af programmet, skal jeg lige hilse at sige. Jamen, det er jo sjovt, fordi jeg ved jo også, altså jeg ved jo bare, hvad jeg selv har sagt, og du ved sikkert også, hvad du har sagt i din 1-til-1, og jeg ved da bare, at nogle af mine sådan ekstreme øjeblikke, jamen, de er ikke med. Er det ikke det? Nej. Og det er ikke, fordi det nødvendigvis gør noget, men jeg synes jo også, at jeg har haft oplevelsen af, at der blev gjort, at det jeg gjorde så umage omkring at passe på os og sige til os, at man skulle være tryg, i stedet for bare at, prøv vi skal lave det vildeste her. Det skal bare være hjernedødt og sige noget latterligt, og så siger han også noget latterligt, og så er det bare... Ja, men det var ikke sådan, viben var. Nej, det var selvom meget... man jo godt måske kunne have tænkt, at det kunne da i hvert fald lave noget tv. Ja, de havde meget også i mente, at det var vigtigt, at vi kunne stå ved alting. Ja. Ja, det var rart. Hvad vil du sige, er der noget, der har ændret sig i dig efter det her? Jeg føler, at der ændrer sig noget hver dag. Altså, jeg prøver virkelig at lære mig selv at kende og blive bedre. Så sådan en oplevelse gør der 100% indtryk på en. Du ved, sådan, så det har da gjort noget. Altså, og man har dannet nogle nye holdninger måske, og man har lyttet til nogle andre argumenter, så man har ændret holdninger. Altså sådan, så bare meget lærerigt. Og man møder nye mennesker, og får bare deres synspunkt på ting også. Og det æder jeg jo ret, fordi du ved sådan, jeg er altid villig til at lære. Og noget af det, jeg synes, der er virkelig vigtigt som person, også for at udvikle sig selv, i stedet for at stå i sådan stillstand. Ja. Jamen, det er også den, Emilie, jeg oplevede, altså en ret stor nysgerrighed på ting, og ikke nødvendigvis bedrevidende. Man kunne jo godt principielt, når man ser ud, som du gør, og man har den
adgang til den opmærksomhed, du får, være sådan rimelig høj på sig selv, tænker jeg. Ja, det modsatte. Det kunne man... Præcis. Ja. Ja. Så det undrer mig ikke, at allerede dig going in havde den indstilling af, jamen lad mig lige se, hvad der sker, og lad mig være åben for indtryk. Jeg er glad for det, jeg også er sådan viser eller afspejler. Nå, men det er vel også derfor, præsten gerne vil snakke med dig efterfølgende. I don't know. Flemming er ikke? herlig. Det er det, jeg siger, de ældre mennesker. Jeg elsker dem. Altså knus elsker dem. Ja. Jeg er lige blevet inviteret til Bridge af en ældre kvinde på metroen. Til Bridge, altså det Så der det spil skal jeg. der. Wow, Jeg okay. dukker op. Ja, jeg begynder til Bridge. Ja, nice. Ja, Men det kan sikkert også noget. det er lige mig. Ja, fedt. Folkedomstolen handlede jo også lidt om, hvordan man debatterer på nettet. Så det åbenlyse spørgsmål jo er, har du set dig selv ændre adfærd med et eller andet efterfølgende, eller i forbindelse med det? Nej, det har jeg faktisk ikke. Jeg er bare blevet bekræftet i, hvor toxic nettet er. Altså, og hvor meget folk glemmer at opføre sig ordentligt. Altså, og det der med, at lad være med at sige noget, før du har det fulde billede. Det er noget, i hvert fald noget, jeg selv... Jeg kommenterer aldrig under videoer, uanset om det er sjovt eller noget, fordi du ved sådan... Det er en video, du har valgt, at den skal være her fra her. Du har lige præcis valgt dit ordvalg til, at det skal være det her, så der er en hensigt. Du ved sådan, jeg har ikke det fulde billede, så jeg siger. Altså sådan, jeg ved udmærket godt, hvor meget nettet kan manipuleres med, så jeg blev kun bekræftet i, at det er ikke just et sted for mig, siger jeg, som har arbejdsplads på nettet. Men... Ja. Nej, men det giver mening. Jeg synes jo også, det er sjovt. Til tider synes jeg jo, der er en sjov dynamik i folkedomstolen, eller bare det her med, at når nogen ligesom går amok på nettet, ikke? Fordi de fleste gange har de jo ikke sat sig ind i, de ved ikke, hvad situationen reelt er. De har set de der 5-10 sekunder af et eller andet, ikke? Og så himler de op. Ja. Men tit, når jeg kan se nogen, der så himler op, så har jeg jo selv lyst til at stille spørgsmålet, hvad skete der før, og hvad skete der efter, så vi lige får minimum bare et eller andet kontekst. Men det ligner for mig, at det er der rigtig mange mennesker, det er slet ikke nødvendigt for dem. De tænker slet ikke så langt, tror jeg. Jeg tror også, der er rigtig mange, der... Så går de på arbejde, de havde arbejdet. Konen gider ikke have sex med dem, så det bliver bare sådan lidt kedeligt. Så det eneste fede, det er at gå ind og få en følelse på nettet. Altså sådan ligesom, det er derfor folk ser reality. Det er som om, de vil blive forarvet. De vil føle et eller andet. Altså, men det er jeg ikke tilhænger af. Nej. Altså. Så du er tilhænger af sobertone? Bare kommunikation generelt. Altså sådan, sæt dig ned og lyt til mennesker, og så ikke kun snak, men lytte. Der er virkelig få mennesker, der lytter. Ja, det er rigtigt. Hvad vil du, hvis du skulle sådan opsummere din egen oplevelse, hvad fik du ud af det, og hvad tager du med derfra, som det så fint hedder? Jeg tager nye bekendtskaber med mig, og oplevelsen ligger også i gemmeren. Og det er bare noget, jeg vil se tilbage på, som i at det er noget, jeg har opnået med min karriere, kan man sige. Og 2, det er bare en fed mulighed, altså sådan, som ikke alle får. Og så er der bare nye bekendtskaber og nye mennesker, man kan lære af. I dit liv. Ja. Altså det er også derfor, jeg er her nu. Altså, ja, og tak for det. Så det værd til det jo. Selv tak. Fedt. Lad det være det sidste ord for nu. Godt gået. Ja, lige meget. Så jeg ikke skræmmer dig væk med min mandighed. Nej, det er ikke så slemt. Jeg havde også... Nej, jeg har jo lyst til at sige, at jeg er immun over for alt det der. Jeg er jo den søde, artige dreng og sådan noget, men sådan, ikke? Men alt det der, ja, jeg tror ikke, du kunne vikle mig om din lille finger. Men det er heller aldrig min intention. Altså sådan, jeg er aldrig ude på at manipulere nogen. Men jeg tror det er fordi, at min mor har altid været meget manipulerende, så jeg ved, hvor fucking træls det er. Lige pludselig går det op for en, at jeg blev manipuleret. Og så får man bare så meget resentment mod en person. Også fordi man føler, at man har mistet sig selv, og man begynder at doubt sig selv. Sådan, hvor mistede jeg mig selv? Så det er i hvert fald noget, jeg ikke bryder mig om. Jamen, så siger vi, at der er ingen manipulation her. Vi manipulerer heller ikke seerne. Kun på mine sociale medier. Ja. Der redigerer jeg de helt rigtige vinkler. Der vil jeg sige, det er næsten på grænsen til manipulation. Jamen, det er det lidt, ikke? Ja, er det ikke det?